Hej og velkommen til denne her video på min YouTube-kanal, Yubi! I dag er det den 28. december, og jeg har tænkt mig at vise jer, hvad jeg har fået julegave, fordi jeg har simpelthen fået så mange mega fede ting, og det jeg har bare fået mega mange ting. Så lad os starte for en ende af. Som det første, så fik jeg en Mabu chokoladebar, så det var mega lækkert. Og så er mine to bonussøskende, der fik jeg simpelthen Peeps, altså de der figurer, som der er nogle YouTubere, der har været med til at lave. Jeg har fået Guldborg her med pakkeknappen, her kan I se, og så har jeg fået Spørg Kasper med kantepølse, kan I se her, så yes. Så det er jeg også mega glad for. Jeg tror faktisk, de føles ikke som de er 3D-printet. Det skulle jeg ellers lige til at tænke på, at det godt kunne være. Men det føles det ikke som. Det er sådan noget 3D-print, så ja. Nå ja, og så til de der Peeps-figurer, så fulgte der sådan en, ikke en brugsanvisning, men sådan en, hvis jeg pakker den ud her, så kan man jo købe. Det her, det er simpelthen fra Spørg Kasper, kan I se her. Men så kan man simpelthen se her bag på alle de Peeps, man kan købe. Og så kan man købe sådan en container i rød, som man kan udstille alle Peepsene i, og dem kan man stable, så man kan sætte flere oven på hinanden, så det er mega fedt. Og så er min far og hans kæreste, så fik jeg sådan en oplader her til min drone, DJ Mavic Mini 3 Pro drone, som jeg har, som der kan oplade tre batterier her, kan I se her. Og så er der USB til opladning og sådan noget, men der fulgte ikke noget kabel med, men det er simpelthen fordi, der skal man simpelthen bruge det der kabel, der følger med til dronen, det kabel, man skal oplade dronen med, så det er også ret smart. Og så kom den i sådan en flot DJI æske her. Selvfølgelig, fordi DJI, de kan altså et eller andet med at pakke deres ting ind, så det er mega fedt. Og så er Rikke, min kæreste, der fik jeg simpelthen sådan en Pyrus-kasket her, med ja, den her, og så kasketten her, som den klassiske Pyrus-kasket. Så det er mega fedt. Kan lige prøve at tage den på. Den sidder bare ikke så godt på mig lige nu, men det er fordi, jeg har hestehale på, så ja. Og så kan jeg lege Pyrus. Så ligner jeg da lidt Pyrus med den her nissehu på. Så det er mega fedt. Og så er min bedstemor, bedstefar og bonusmormor. Så fik jeg sådan en brandsikker pose til at putte DJ Mavic Mini 3 Pro batteri ned i, fordi det er de der lipo batterier, de brænder mega godt, hvis de først går i brand. Og det er sådan nogle poser, at dronebatterier skal være i, hvis man skal have sin drone med ud og flyve, hvis man skal til et andet land. Eller det er der i hvert fald nogle flyselskaber, der gerne vil have, at man putter batterierne i sådan en brandsikker pose her. Så yes. Og så er min mor, der fik jeg simpelthen noget tøj. Der fik jeg simpelthen to par joggingbukser, sorte joggingbukser, og dem fik jeg simpelthen to par af. Det er fuldstændig de samme par joggingbukser, de er to, jeg har fået, altså farvemæssigt og stofmæssigt og sådan noget, så de der er mega flotte, så dem er jeg mega glad for. Og så med den her Pyrus-kasket, jeg fik af Rikke, så fik jeg simpelthen også nogle trådløse høretelefoner til, så man kan koble op til sin telefon. Men de høretelefoner, de er mega flotte, fordi etuiet til at oplade dem i, og selve høretelefoner, de er fuldstændig røde, så det er mega pænt. Men dem har jeg altså pakket ned, de står hen på mit køkkenbord, men det er simpelthen fordi, de gik allerede i stykker første gang, jeg prøvede dem på. De første 30 minutter, jeg legede med dem, der var de okay, lydet som lyden, den var fin nok. Men så efter det, så gad de åbenbart ikke noget. De kunne godt connecte og sådan noget, men der gad ikke at komme lyd igennem dem, eller noget som helst. Så de skal sendes tilbage, så det var lidt ærgerligt. De var ellers mega flotte, og lyden den var egentlig, og bassen den var egentlig okay i høretelefonerne, så det var ret fedt. Så det er lidt træls, de skal sendes tilbage, men ja ja. Man kan også godt mærke, at det ikke er særlig god kvalitet. Det er kvalitet, men så god er den altså heller ikke, så ja. Og så er min far og hans kæreste, så fik jeg simpelthen noget lys, som jeg havde ønsket mig i julegave. Så det er mega dejligt. Det er det, jeg bruger nu, som I nok godt kan se. Og det ser simpelthen sådan her ud, lyset. I kan nok ikke se så godt, fordi ja. Men det ser simpelthen sådan her ud, så man kan flappe dem der ind og ud, som det ikke fylder så meget. Og så står der på et stativ her, og så er der en ledning her, den går derfra, og så helt over til en stikdåse, jeg har der. Men det træls var lidt med det der stik der, det var, at det skulle min far lige udskifte, fordi at lampen den blev købt på et firma, som det hedder Frugo, og det er jo bare det er ikke et dansk firma, så der var et helt anderledes stik i med sådan nogle flade nogen, i stedet for de der runde nogen, man stikker ind i stikkontakten. Så det blev min far lige nødt til at skifte, så yes. Men dem har jeg simpelthen ønsket mig to af. Og den anden lampe, den fik jeg simpelthen af min mormor, men den fik jeg ikke. Jeg fik bare sådan et rødt papir her med lampentape på, hvor der står, kommer snart med posten, og så står der noget andet. Jeg kan lige prøve at filme det, så kan I bedre se det. Der står til at starte med, kære Marius, din gave kommer snart med posten. Og det er simpelthen endnu en af de her lamper her.
som jeg fik af min far og hans kæreste. Så det er nu også mega fedt, fordi jeg skal have en lampe til at stå på den ene side og på den anden side af kameraet, fordi så kommer der bedst lys og sådan noget, så yes. Og det var faktisk sjovt, fordi min mor, hun har lige været her med jer, fordi jeg manglede noget håndsæbe og noget håndcreme og sådan noget. Og så havde jeg også lige købt en gave, fordi der var lige noget udsalg på, så jeg købte en ny musemåtte. Og så passede det lige med, at hun fik en mail om, at den der lampe der, som min mormor, hun havde købt til mig, den var allerede kommet med posten, så den havde hun også lige med til mig, så den skal jeg lige have fået pakket op og sat op, så yes, men jeg kan ikke bruge den endnu, fordi som sagt, ja, stikket, det er ikke det rigtige stik. Det er et helt andet stik, fordi det kommer fra et andet land. Så det skal jeg lige have min far til at skifte det der stik der, så yes. Men i næste video, så kommer der lys fra begge sider, så det skal nok blive mega fedt. Og så fik jeg en anden julegave af min mor også. Der fik jeg simpelthen en billet til Anders Wortmann show med far. Jeg ved ikke, om I har hørt det, men det er simpelthen et show, som jeg så gerne ville ind og se. Men det nåede vi desværre ikke at købe billetter til, fordi alle billetterne de var udsolgt, så ja. Men så kom der ekstra shows, og så ønsker jeg mig sådan en billet i jule. Og så fik jeg det. Så det er mega fedt. Så i starten af det nye år, så skal mig og mor til Aalborg i Musikkens Hus for at se Anders Wortmann og far. Så det glæder jeg mig helt vildt meget til, så det bliver mega fedt. Og så i den pakke, hvor den der billet, den var, fordi hun havde printet den ud, det var bare et stykke papir. Så havde hun puttet en pose kanelgifler i til mig, så det var også mega lækkert. Og så af min mor, der fik jeg endnu en ting. Så en ormemadskål her, kan I se her. Her foran, og så her bagpå ser den sådan her ud. Men der fik jeg simpelthen en ormemadskål, og det er simpelthen fordi, ja, jeg er jo ved at gøre klar til en skækkergame, eller jeg er fuldstændig klar. Men så fik jeg videre, at jeg fik jo besøg af en skækkergame her for et par måneder siden, som der hedder Bentley. Og så har jeg fortalt hende der moren, at når de er på ferie og sådan noget, så har de en madskål med høj kant på, så melormene, de ikke kan slippe ud af madskålen, så kan de komme op over kanten. Og det tænkte jeg sådan lidt, det var da smart, og så kom jeg til at tænke på, gav videre min madskål, den egentlig har en høj nok kant til det. Men det tror jeg ikke, den er, fordi så høj er den ikke. Men så fandt mor åbenbart lige sådan en her fra Ecoterra, som der er lavet til melorm, og som der er blevet købt ind på Munis hjemmeside. Så den glæder jeg mig at skulle tage at få gang i, så det bliver mega spændende. Og så er min bedstemor, bedstefar og min bonusmormor, så fik jeg altså en mega fed gave. Jeg fik en meget stor gave og meget dyr gave og mega fed gave. Og jeg havde egentlig ikke ønsket mig det, men det var egentlig vildt nok alligevel, jeg fik det. Til at starte med, så fik jeg sådan nogle foliebakker her. Og så kan I måske godt regne ud, hvad det er, jeg har fået, fordi der er billeder af noget mad og sådan noget. Men så har jeg simpelthen fået sådan nogle bakker her til at sætte i den der skuff der. Fordi jeg har simpelthen fået en airfryer i julegave af min bedstemor, bedstefar og bonusmormor. En airfryer, og det er en 5 liter skuff, der er i, og det er en touch airfryer. Så det er mega vildt, og jeg ønsker mig den en gang, men det, der var en gang mig, min far og hans kæreste, vi snakkede om, at hvis jeg havde plads inde på mit køkkenbord, så kunne jeg godt finde på at købe en airfryer. Og det har de jo så bare sagt videre til min bedstemor, bedstefar og bonusmormor. Og så synes de, det var en mega god idé, at jeg fik en airfryer i julegave. Så det fik jeg i julegave, så blev jeg jo ligesom nødt til at finde plads til den. Men den passer perfekt. Den er jo heller ikke så stor, fordi den er 5 liters. Men den passer perfekt. Den står på min kogeplade helt inde i hjørnet op af mit køleskab på min kogeplade. Og der passer den rigtig godt til, fordi den er helt sort, så den passer til mit komfur og sådan noget. Så det er mega fedt. Og det her, det var simpelthen alle de julegaver, jeg har fået julegaver. Så det var mega fedt. Det er nogle mega fede julegaver, jeg har fået her. Og den her stjerne her, den fik jeg jo i den 24. lå i juletuben julekalenderen. Den er nu også ret fed, men det var ikke en særlig god julekalender, så ja. Men så den 25. december, der skulle mig og min lillebror jo hjem til min mor, fordi at så skulle vi have julefrokost, og så har jeg jo bare fundet på noget nyt. Vi skulle have pakkespil. Vi skulle lave pakkespil den dag, så det var mega fedt. Der var virkelig mange pakker, og hele bordet var fyldt op, så det var mega fedt. Og jeg vandt virkelig mange pakker. Nu skal I se, hele den her kasse er fyldt op med pakkespilsgaver, som jeg vandt, så ja. Jeg vandt et par underbukser her, kan I se, og så vandt jeg et par julesokker med en julekagemand på, så det var også mega fedt. Og så vandt jeg, eller jeg vandt det jo faktisk ikke, men så har jeg fået sådan nogle karamelstænger her til at spise, så de er også mega gode. Men dem vandt jeg så ikke, men det holdt om, nu begynder det at dufte karamel. Men jeg vandt dem ikke, men det var simpelthen fordi mor, der var sød, og så giv mig dem, fordi dem vandt hun, og dem elsker jeg, så det var mega fedt. Og så det her, det er så heller ikke noget, jeg selv vandt, fordi ja, yeah. Det her, det vandt min mormor. 2 poser pebernødder, kan I se her. Og grunden til, at jeg fik dem, det er simpelthen
simpelthen, fordi min mormor hun sagde, at dem får hun aldrig spist. Så yes, så dem fik jeg også, og det var mega lækkert. Og så vandt jeg faktisk heller ikke. Den fik jeg faktisk også. Så der er mange af de her ting, jeg fik byttet mig til, fordi det måtte vi jo gerne og sådan noget. Så. Men så fik jeg simpelthen en pose Haribo Stjernemix, kan I se her. Så det var også mega lækkert. Og så vandt jeg en stor gave. Den vandt jeg selv. Så vandt jeg simpelthen den her kasse her. Og det, ja, som det er, når man spiller pakkespil, så plejer man jo altid at gå efter de store gaver. Det gjorde mig og min lillebror hele tiden, så ja. Så vi fik sådan en kasse her hver med 4 stykker toiletruller i, så ja. Men det kan man jo også altid bruge, så yes. Så det var simpelthen alt det, som jeg fik i julegaver, og alt det, som jeg vandt i pakkespilsgaver og alt sådan noget. Så det var mega fedt. Så hvis du godt kunne lide at se med i den her julegave-haul video 2023, så må du gerne give et kæmpe like og abonnere til min YouTube-kanal og skrive kommentar. Så ses vi i min næste video, men indtil da, så hej hej!